Welcome to the zombie apocalypse. Now streaming live from Roskilde. Kaffemaskinen, den... Ja, du må godt gå forbi. Køren er kommet på græs. Nej, det er ingen tid til at lave blødprøve. Det er jo transit til festivalen. Den er regnet væk. En eller anden grund til at klikke op det. Så spiller I bare. Jamen, det er ikke andre at gøre. Du vil spille i kravkøren. Det er de der tossede mennesker, der er med i det. Der er nogen, der ikke lige har fået skruet alle skruerne ordentligt fast i hovedet på dem, og det... Ja. Gælder det også for dig så? Det gælder ikke for mig, og det er heller ikke noget, du må sige til nogen, fordi de skulle helst ikke finde ud af det. Jeg tror. Hvad er den største udfordring så ved at spille? Det er de der tossede mennesker. Spillet, så kan man tælle det på fingre af en hånd. Hvor mange gange vi har spillet i regnvejr. Jeg kan huske på Island, så spillede jeg bag på en traktors trailer, og det regnede. På Færøerne, så fik vi sådan et uvejr, at det var nødt til at falde telt og sådan noget og flytte festen indenfor. Og de 3 andre gange, det må være noget fint regn.